Hej Benja. Hej. Vi skal tale lige nu omkring en af de ting, vi lægger meget vægt på i vores uddannelse i NLP-huset, at man ikke bare venter til efter uddannelsen med at starte med at have klienter, men at man faktisk starter med det ret tidligt og have træningsklienter, for simpelthen at få den her praktiske erfaring med, hvordan er det faktisk at have en klient, fordi man er nødt til at træne det op, men det giver også, i forhold til uddannelsen, giver det jo også rigtig mange flere spørgsmål, når man ryger ind i nogle, kan man sige, udfordringer med sine klienter. Så det der, man havde været gå i gang med det så hurtigt som muligt, kan man sige, når man føler, man er parat til det. Så hvornår gik du egentlig i gang med træningsklienter i en anden form? Jamen altså det gjorde jeg jo allerede første år. Det gjorde du første år allerede, ja? Fordi første år, under hele uddannelsen har man jo skulle have træningsklienter, kan man sige. Allerførste år var det jo helt fint, at man bare gjorde med sine øvemarker, eller dem, man nu lige var fandt i gruppe med, eller dem, der nu kunne. Ja, fordi der er det der træning blandt dine medkursister, det er jo en ting, kan man sige. Men det andet med at have nogle helt fremmede, som ikke kender metoden, er jo en anden udfordring. Ja, og allerede første år, så tænkte jeg, jamen, jeg er jo nødt til at prøve det af. Altså det her, der er jo kæmpe forskel på at skulle gøre det med nogen, der kender øvelserne, og nogen, der ikke kender øvelserne. Fordi det var jo meget sådan øvelsesbaseret, altså hands-on værktøjer, vi lærte de første par år. Ikke? Så der rakte jeg jo ud til mit netværk og sagde, hey, jeg er under uddannelse, er der nogen, der har lyst? Og det var der. Så, der var simpelthen nogen, der havde lyst. Det var der. Og så skete der jo også lidt det, når de havde prøvet dem, så kendte de jo måske også lige en, der ville. Ikke? Altså, så det var jo... Og hvad fik du selv ud af det så? Jeg opdagede jo lynhurtigt, at det her med at skulle gøre det med nogen, der ikke var i huset, var jo meget anderledes. Ja. Altså det her med faktisk at være meget lidende ind i, hvordan man skulle udføre øvelserne. Ja, fordi når de ikke kender det, så gør de det ikke bare af sig selv. Så det var jo også en stor øvelse i selv at få sat noget struktur på, og få forklaret, hvordan man skulle det her, og med en kæmpe usikkerhed, fordi alting var nyt. Men mine klienter vidste også, at jeg var under uddannelse. Så de var lidt overbærende også. Fuldstændig. Men det er jo helt den der overgang fra at arbejde med nogen, der godt ved, hvad det drejer sig om, og så fordi vi har jo mange, hvad kan man sige, specialværktøjer, specialteknikker, specialøvelser osv., træninger, som en integreret del af uddannelsen. Så få det ud i praksis til klienter, der ikke ved noget som helst om det. Det er jo en stor læringsskridt at få det på plads. Og så satte jeg mig egentlig også, som jeg husker det, sådan nogle mål at sige, det er det her, jeg vil øve mig i. Altså så jeg vil øve mig i at lave noget psykoedukation, eller jeg vil øve mig i at fortælle, hvordan jeg laver den her øvelse. Okay, altså du laver nogle specifikke mål med de enkelte. Det er rigtig godt også, Især da vi nåede til 3. år, hvor det handlede meget om berigede spejlinger. Der var det virkelig vigtigt for mig, ikke så meget måske at få klienten op at stå og lave nogle ting, men virkelig at øve mig de her berigede spejlinger. Og det er jo bare blevet helt naturligt i den proces. Så må du lige fortælle, hvad det er, de der berigede spejlinger. Jamen det er jo, som jeg bruger det hos mig selv, er det jo egentlig at gentage det, klienten siger, men på en anden måde, eller det med at lægge nogle ressourcer ind i deres fortælling, for ligesom at bygge det op. Og det handler jo om at være anerkendende, så klienten føler, okay, du forstår mig. Selvom de måske ikke beskriver særlig meget. Så i stedet for at sige, at jeg forstår dig godt, så handler det ikke om det. Det handler egentlig mere om at tykne deres fortællinger, hvis man også skulle sige på den gode måde. Så lige præcis. Og det kan man sige, det er jo hjælpe med at få måske et lille fokusskift lidt mere over på ressourcer og det lige positive, præcis. Og lidt mindre på det negative, det der holder dem igen. Ja, for der er mange, der er meget hårde mod sig selv. Det er jo det, og alting kan jo vendes til at sige, så hvis klienten siger, at jeg er mega stædig, så siger jeg kan høre, du er vedholdende i det, du gør. Ikke? For eksempel, Og nu er der så et lille skift siden, at du, for nu kalder vi det så ressourcespejlinger. Vi laver nogle små omdøber, vi omdøber nogle ting en gang imellem, men det er det samme, der ligger inde, men hjælper klienterne med at få nogle mere ressourcetænkning ind i deres fortællinger og deres liv og så videre, deres fremgangsmåder. Og i dag tænker jeg jo ikke over, hvad der har været. Altså begynder det at blive mere automatisk. Ja, helt sikkert, Så det startede jeg tidligt med. Og det er jo så, hvis jeg lige må tage det ind også i alle de der sproglige værktøjer. Hvor meget har du sådan oplevet, du har udviklet de der sproglige håndgreb omkring dine klientsamtaler? Hvor meget har det udviklet sig samtidig med, at du har haft træningsklienter?
helt vildt. Ja. Altså jeg har jo det er jo også det, der har været rigtig fedt, i hvert fald på 3. år, hvor vi skulle optage vores klientarbejde. Ja. Altså simpelthen forløb, og der optog jeg alt, hvad jeg lavede. Ja. Jeg havde 2 forløb, og jeg optog alle samtaler. Ja. Og der kan jeg jo godt se forskellen altså når jeg har brugt de her sproglige værktøjer, hvordan rapporten jo faktisk udvikler sig. Og jeg har jo oplevet, at jeg jo nærmest kunne lave blind coaching. Yes. Altså, hvor du ikke behøver at vide alt om, hvad der foregår. Hvor jeg faktisk ikke behøvede at vide alt. Så det, altså det, at klienten føler sig forstået, er jo first step for at arbejde med noget, der er svært. Ikke? Yes. Og det er jo ret spændende, kan man sige også det der. Og vi bruger meget og lægger meget vægt på det med at få, vi har selvfølgelig feedback fra medstuderende og fra supervisor og så videre, men den feedback, man kan give sig selv ved at optage på video. Og det har vi jo hørt mange, der siger, at det har været en rigtig stor gevinst i forhold til at kunne udvikle sig med de her ting. Og mega skræmmende. Det kan være skræmmende i starten. Gud, er det sådan, jeg gør? Ja, præcis. Men også i forhold til at opdage, hvordan, altså det er jo det, man er så optaget af sin klient, når man sidder i samtalen. Ja. Så man har jo ingen idé om, hvordan er min mimik, altså hvordan er mine spejlneuroner, altså virker jeg oprigtigt interesseret, simpelthen, eller kan man se på mig, når min hjerne bare kører og tænker, hvad for øvelse skal jeg lave? Ikke? Der får du bare direkte feedback, der er ikke noget, du kan ikke... Ja, lige præcis. Du ser det. Og forskellen fra start til nu er jo, at jamen, altså i starten forberedte jeg jo meget og tænkte, så skal jeg prøve at lave den her øvelse, eller ligegyldigt hvad de kommer med, så skal jeg se, om jeg kan få den eller den ind. Ikke? Yes. Og nu tænker jeg jo ikke over det. Altså nu kommer det egentlig sådan intuitivt til mig. Det bliver mere intuitivt, fordi du har fået indarbejdet og indlært så mange ting. Og det her med at kunne hive ned fra den ene hattehylde eller den anden, hvad der sådan lige giver mening. Og det er jo fordi, at altså det er jo kalibreringsarbejdet, jeg tænker, at... Og det er jo også noget, vi arbejder hen imod, det der med, at i starten er det meget sådan, de enkelte øvelser for sig. Men efterhånden I også begynder at forstå, hvordan de enkelte, hvad er grundelementer af de forskellige øvelser, så kan I begynde at sætte ting sammen selv. Så I ikke er afhængige af at følge en bestemt procedure, men kan arbejde mere intuitivt og mere, i virkeligheden mere målrettet i forhold til, hvad skal den her klient have ud af samtalen. Hvor arbejder vi også hen imod. Altså jeg synes jo, det har været en super hands-on uddannelse. Og det var jo også derfor, jeg valgte det her med at få nogle redskaber og kunne nørde ned i nogle værktøjer til, hvordan kan man arbejde med det, eller flere valgmuligheder på paletten. Og jeg er jo absolut ikke i tvivl om, at det at skulle øve sig i det, er jo en del af det, at det lærer sig. Så det bliver til et håndværk, og det er jo noget, vi lægger rigtig meget værk til. Der er ikke noget galt i at have en mere akademisk vinkel på det, men man skal have det her med hands-on, fordi ellers så ender det med, at man ikke kan. Man ved meget, men man ikke kan noget. Vi vil gerne have begge dele. Vi både ved noget, men vi også kan rigtig meget. Og det tror jeg også er vigtigt, fordi det er jo ikke alle klienter, der kommer ind ad døren og bare snakker. Nej. Der er også nogle klienter, der kommer ind ad døren og har en forventning om, at du skal hive det ud af mig. Nu skal du hjælpe mig. Det er din opgave nu. Og det tænker jeg virkelig, det er en styrke at have de her øvelser. Ja. Yes. Og have de her måder at arbejde på. Fordi mennesker er virkelig forskellige. Hvordan har du arbejdet sådan med i forhold til nu alle de her træningsklienter, du har haft på de forskellige år? Hvordan har du håndteret det med betaling så? Da jeg startede på 3. år her, der følte jeg mig egentlig godt rustet til at have et fundament, og der havde jeg jo også startet min virksomhed. Ja. Så jeg havde ligesom nogle lokaler, jeg skulle jeg skulle betaling for at kunne kunne finansiere. Jeg havde lejet nogle lokaler. Så jeg startede allerede med betaling på mit 3. år. Ikke? Ja. Og så hvis det var et netværk, som var inden for NLP-huset, så fik man det billigere, og hvis det var udefra, så var det selvfølgelig en anden pris. Så lidt dyrere, Og der tror jeg også, der er noget psykologisk i det. Ja. Altså for mange udefrakommende, det her med, jamen hvis jeg betaler for det, så er der også en kvalitet. Så der er nogle kvaliteter, men også forpligter sig til at gå lidt mere seriøst til værks. Og det tror jeg ikke, man skal negligere. Altså, selvfølgelig var jeg også mega usikker, og jeg havde da også
oplevelser, hvor jeg tænkte, det skal jeg overhovedet ikke lave. Ikke? Altså, og der var jeg jo bare mega glad for, at jeg havde supervision undervejs. Ja. Så jeg kunne få lys på mine egne styrker og ressourcer, og ikke køre mig selv ned i mit tankemøller. Ikke? Ja, så der jo ligger en form for selvterapi i det også. Ja, lige præcis. Og der er jo det der supervision undervejs. Hvor meget har du kunne bruge det sådan, til at få balanceret din virksomhed og dine ting på plads? Altså individuel supervision har jeg helt klart brugt til klientarbejde. Ja. Altså jeg har jo også haft mange klienter, så det har været, og især i den periode, hvor vi skulle optage, så brugte jeg jo, altså hver gang jeg havde individuel supervision, så hævde jeg jo et klip frem. Det gjorde jeg også i gruppesupervision. Men min individuelle supervision har jeg nok måske taget det mere personlige lidt frem. Okay, lidt mere sådan, hvad er på spil for mig? Og måske også nogle gange, fordi jeg synes også, jeg var et andet sted, hvor mange af mine andre medstuderende var. Jeg var ligesom kommet over den der kant, hvor at jeg skulle bare ud og prøve nogle ting af, og så få nogle rap over fingrene. For det får man selvfølgelig. Ikke? Det kan man ikke undgå, nej. Jeg mistede en klient, som døde eksempelvis. Ikke? Og jeg havde også nogle forløb, hvor jeg var lidt i tvivl om, hvornår skal forældrene med, og hvornår skal forældrene ikke med. Og der var jeg virkelig glad for, at jeg havde individuel supervision, for ellers så kunne jeg grave min egen grav i min... Og det er jo det, der man kan sige, dialogens effektivitet, der lige får at vente med et andet menneske nogle ting og frem og tilbage, i stedet for at gå og tumle med det inde i sit eget hoved. Og det er jo det samme, man laver terapi, kan man sige, men det er også det, man laver i supervision, at man har et rum, hvor man kan vende sine tanker og måske gå mere hensigtsmæssigt til værks. Så, og det er faktisk sorgen af at forlade stedet. Okay. Det er faktisk det her med ikke at få supervision. Ikke? Altså heldig, hvis du skal være medlem af Dansk Psykoterapeutforening, så forventer de jo selvfølgelig, at du får supervision. Og det kommer jeg til, fordi det er også ret sårbart at gå ud, og nu er jeg færdig, og nu har jeg klienter, men jeg kan ikke dele det med nogen. Altså, jeg har jo tavshedspligt. Det er jo det, og det kan jeg godt mærke, at jeg har været hurtig at få lavet en gruppe med nogle af mine tidligere studerende, at det faktisk det er jeg rigtig glad for jeg har også brug for at fortælle om mine succeser og mine skrubler, og det har jeg jo ikke rum for ellers. Så det er jo også at tage sin egen medicin, kan man sige, og sige, jamen, jeg er nødt til at lave en gruppe, hvor jeg kan vende og dreje tingene, for at kunne fungere bedst muligt. Også undgå det, som nogen falder i, at den der stressmølle, man kan falde i, hvis der er for mange uafklarede ting, og for mange tanker, der kører osv. Ja, lige præcis. Så hvad vil du alt i alt sige omkring det med at have træningsklienter? Altså, hvis man tænker, at man gerne vil praktisere, altså blive psykoterapeut og lave det, som selvstændig, altså så tænker jeg, så skal man jo starte den rejse her i huset. Fordi altså, jeg havde nogle virkelig voldsomme oplevelser, hvor jeg tænkte, hvis jeg havde tænkt, men nu er jeg taget uddannelsen, og nu går jeg i gang med mine klienter. Så ville jeg virkelig have følt mig alene, eller også havde det her supervision virkelig kostet mange penge. Altså, så man kan sige, det at have gjort det, har virkelig givet mig en god erfaring til, at jeg har, altså det er jo også en læring. Det er jo også en læring at håndtere, hvis noget er svært. Så det er jeg virkelig glad for, at jeg kastede mig ud. Så det der parallelle læringsforløb, hvor du både får noget teori og noget undervisning, og og du så går i gang med din egen erfaringsudvikling. Parallelt med, at de to ting føles ad. Virker som om det er en vigtig ting. Helt sikkert, og så er der jo også al den her gruppesupervision, at man... altså jeg har jo fået lige så meget ud at høre om andres cases i forhold til, gud, det kan jeg da også bruge, eller det er virkelig en god idé. Men også den her feedback, hvis der har været noget, der var svært, at her i huset, der lyser man på ressourcerne. Her i huset er det vigtigt at få sat det i spil, som du mestrer. Fordi det er jo det, der skal give tro og håb på, at når jeg rammer noget, der er svært, så kan jeg godt være i det. Simpelthen, kunne rumme det, og uden i virkeligheden selv at gå i panik, fordi nu... Eller lige så meget den her, at mennesker er forskellige, og jeg kan ikke matche alle mennesker, og det er også okay. Altså man bliver lidt... kan berolige sig selv også på nogle forskellige vis. Og så kan man sige, et afkast, det er der med, når de andre også har træningsklienter. Og du hører nogen i gruppesupervisionen fortælle om deres forløb, og deres vanskeligheder og deres succeser, så kan du også faktisk allerede bruge det også. Helt sikkert. Så det er jo sådan en...
en ekstra effekt i, at de alle sammen har træningsklienter, Ja. at der kommer den der erfaringsdatabase ud af det i virkeligheden. Ja. Og jeg har lært rigtig meget af dem, jeg har været i gruppesupervision med, og deres klienter. Altså, også når jeg kommer ud og møder en ny klient, så har jeg måske aldrig haft den type, men så har jeg måske været i supervision med en, der arbejder med de type klienter. Simpelthen, ja. Hvor jeg har kunne gå ind og sige, okay, så er du allerede lidt forud i forhold til at stå helt fra scratch. Ja, lige præcis. Så er der et eller andet erfaring, jeg kan grave frem. Ja, simpelthen, ja. Eller i hvert fald tænke, det skal jeg spørge nysgerrigt om, når efter min gruppesupervision. Det er jo det. Ja, så kan du lige følge op på det. Jeg skal lige have opdateret min database. Ja. Jeg tænker her til sidst, så vil jeg lige spørge, jeg tænker, det plejer tit at være sådan, altså har man nogle enkelte forløb, der har skilt sig ud, som du har lært rigtig meget af. Ja. Og det tænker jeg, det har du også haft. Ja. Et eller to måske, hvor du tænker, der var virkelig noget læring i de her træningsforløb. Jamen det har der jo været. Nu har jeg jo tavshedspligt. Ja, men det er jo kun i generelle vendinger selvfølgelig. Ja. Altså jo, jeg har faktisk haft et forløb med en træningsklient, hvor især det her, der havde jeg selv et tema, hvor jeg tænkte, Benja, du skal arbejde med din tålmodighed. Okay, altså jeg er jo super talende menneske. Ja. Og jeg fik en klient, som var lige så talende som mig. Okay. Så jeg synes jo, det kørte på skinner det her. Det var mega, mega godt. Og så i kvæg af nogle andre ting, så satte jeg mig egentlig for at arbejde med min tålmodighed, for jeg kunne godt mærke, at det her tempo gik højt. Og jeg kom ikke rigtig nogen vej. Okay. Ja. Så jeg satte mig selv for at skrue ned for mit tempo og gøre noget andet. Ja. Og det gjorde jeg, og det gav et helt andet resultat. Okay. Jeg opdagede, at det var faktisk det, der skulle til for at kunne komme ned i kroppen. Ja. Og det sjove var så, at jeg havde det her på optagelse, og viser det jo stolt til min supervisionsgruppe. Og jeg har ikke set det igennem inden. Og da jeg så sidder og ser det, så synes jeg bare overhovedet ikke, jeg er kommet ned i tempo. Det var lidt sjovt. Det var ret vildt. Og det viser jo det der med, altså når du ser det udefra, så kan det se helt anderledes ud, end hvordan man tænker. Ja. Og jeg var jo selvfølgelig kommet ned i tempo i forhold til, hvor vi havde været. Ja. Men hvor jeg har tænkt, jeg kan komme endnu længere ned. Jeg kommer meget længere. Jeg kan komme ned og arbejde bottom up, altså som handler om at mærke sin krop. Ja. Og det er jo de der store skift, der skal til nogle gange, hvis man skal skifte fra at være meget mental til at være mere kunne mærke sin krop og mere sin følelse osv., så skal der ske nogle meget større skift, end man måske tror, der skal. Ja. Lige præcis. Ja. Og det er jo det, som... Det var rigtig meget det, jeg har brugt energi på her på mit 4. år, at udforske det. Ja. Altså, fordi hvis man virkelig rammer mennesker, som har det svært, så det at tale om det, det kan måske retraumatisere, eller det kan skabe en fastholdelse. Så det her med at mærke, hvad der sker. Ja, altså skifte over i en anden kanal, kan man sige i virkeligheden, og arbejde med det der. Ja. Så ved at arbejde med min tålmodighed, opdagede jeg egentlig, at altså min tilstedeværelse påvirker jo også mine klienter. Ja, helt sikkert, ja. Så det, at jeg sådan er meget bevidst om det, gav mig bare nogle helt andre resultater. Ja. Og der kan man sige, at det var både supervisionen, der hjalp dig noget, og så var det videoen i høj grad, der hjalp dig noget. Ja. Og så dine egne refleksioner, dine egne målsætninger omkring det. Ja. Og hvor du så får det justeret på plads, hvor du faktisk opdager, at du slet ikke var kommet så langt med det, som du troede, du var. Lige præcis. Og det er jo det fantastiske ved, både på almindelig supervision, hvis der er en supervisor, der til at sige noget, men hvor videoen er helt ekstraordinær, fordi du ser det med dine egne øjne. Det bliver ikke filtreret igennem en anden person først. Ja. Det er lige på hårdt, Og det, jeg havde også en supervisor, der snakkede om det her tema tålmodighed. Jeg synes, hun var skide irriterende. Ja, okay. Hun havde jo ret, altså. Ja. Altså, og man kan sige, når jeg tænker tilbage, hun havde ret. Jeg skulle bare igennem en proces. Du skulle opdage det selv også, faktisk. Altså det har været hele mit gennemgående tema på mit 4 år. Det har været min tålmodighed. Ja. Jo, det er jo interessant det der med, at du kan godt få noget at vide, men går det igennem din egen modstand, din egen filter. Ja. Men når du ser det med dine egne øjne, så er det altså lidt svært at lukke øjnene stadigvæk for det. Ja. Det var spændende at høre, Benja, omkring, fordi det er jo bare for at sige, vi lægger enormt meget vægt på det her med, at man får alt det der praktiske erfaring med klienter,
alt det vi kan lære af det, men jo også det, som du også er inde på her, ens egen personlige udvikling bliver også speedet op, når man får de her klienter, som både på, kan man sige, de succeser, man får, men også de der udfordringer, man får. Det lærer man utrolig meget af, når man tør at sætte i øjnene. Ja. Altid også. Tak skal du have. Velkommen. Yes.